For 1,5 år siden, der stod jeg lige her. Så da jeg lander, så mit højre underben, det går simpelthen ud til den ene side og vrider i knæet. Det kan godt være det her, det er nu det er slut. Svømmer ind til kanten, og jeg kan godt mærke, at det her det er virkelig ikke særlig godt. Og jeg får lavet den her MR-scanning, og mens jeg venter på svar fra den, så har jeg egentlig rigtig meget bedring i knæet. Jeg bygger lige så stille lidt håb op for, at det her det er egentlig okay. Og jeg er sluppet med en advarsel. Og efter et par uger, så får jeg så svar på den her MR, og får så at vide, at jeg har reddet korsbåndet over. I den her periode, der er jeg længere nede, end jeg har været hele mit liv. Jeg prøver at tvinge mig selv til at tage til udspring. Jeg kan jo ikke det, jeg kunne før, og jeg kan ikke springe fra særlig højt, men jeg kan godt lave nogle lidt sådan basale ting. Men eftersom mit knæ, det kan godt, så jeg har ikke særlig gode træninger. Så efter en træning, hvor jeg igen har været sur og irriteret og rasende, så går jeg over til min træner Joachim og siger undskyld. Siger, at jeg ved sgu godt, at det ikke er fedt at have en som mig på træning, men jeg er simpelthen bare mega ked af det. Og jeg kan huske, at så snakker jeg jo kæmper ligesom for at holde tårerne tilbage. Og jeg siger så til ham, jeg ved fandme ikke, hvad jeg skal gøre. Jeg ved ikke... Lægen siger sådan og sådan, og de siger, at jeg bør stoppe. Og han fortæller mig sådan en historie om den her franske udspringer, og som fik helt samme melding, og at han burde stoppe. Og kigger så mig i øjnene og siger, at hvis han kan, så kan du fandme også. Det troede han i hvert fald på. Jeg ved egentlig ikke helt, om jeg sådan selv har særlig meget mere tro på det hele, men nu er der i hvert fald en eller anden, der tror på mig. Så jeg beslutter mig for at rive mig op til en operation. Og jeg finder ud af, at Trondheim er faktisk der, hvor de er dygtigst til at operere korsbånd, og også der er kortest ventetid. Nu skal du høre, at jeg skal have opereret et korsbånd. De siger, hvis det er muligt, at rigtig gerne ind før. De siger, at de kan skrive mig op på en liste med afbestilling, men at jeg må bare vente. Jeg ringer til dem dagen efter og siger, hvad med nu? Har I en tid til mig nu? Og de siger, nej, det er vi stadig ikke. Og det gør jeg så måske næsten hver dag. Og jeg ved ikke, om de bare blev trætte af mig, eller om der faktisk var en tid, der åbnede sig. Men til sidst så siger de, at okay, men kan du komme op i morgen? Så kan vi operere dig. Jeg er blevet opereret 3 gange før det her i min knæ. Det er det første gang, hvor jeg virkelig er ræd. For jeg ved godt, at hvis det her ikke går, som det skal gå, så er det slut. Så er jeg færdig. Jeg bliver bedøvet og vågner så op. For at komme ind til kirurgen, der har opereret mig. Og han forklarer, at det er gået efter planen. Og jeg begynder så til en fysio. Og han viser sig at være helt vildt dygtig. Og giver mig sindssygt kreative løsninger, som gør, at jeg kan udfordre mine ben rigtig hurtigt. Og han pusher mig hele tiden. Jeg når næsten ikke på noget tidspunkt at være rigtig god til en øvelse, før vi går til næste. Jeg når lige præcis at næsten klare det. Man siger, okay, et år, så vi begynder at tænke på det. Vi får faktisk trænet op, at jeg kommer langt foran skemaet, og allerede efter et par måneder kan jeg begynde at gå i poolen igen og lave lidt småtræning. Og ret før sommeren, så sætter vi os faktisk til mål, at efter sommerferien, så skal jeg prøve at se, om jeg kan nå at komme med til Danmarksmesterskaberne i highdiving. Da jeg kommer til dem, der har ikke lavet nogen af mit spring siden min skade. Jeg har lavet forøvelser, og så kan jeg huske, at jeg satte mig for, at jeg skulle være den første, der trænede på dagene. Så havde jeg en øver, hvor jeg kunne træne på landing, og så var jeg nødt til bare at lave mit spring. Nødt til bare at håbe på, at min krop den kunne huske de ting. Andenpladsen Frederik Dalgaard med 265,2 point. Jeg besluttede gerne at springe fra 18 meter igen fra den her bro, og jeg skadede mig for 1,5 år siden. Vi er nu på vej til Voss for at se, hvad min krop den siger til at hoppe fra 13 meter i tilstand som det her. Og der er lidt is på. Her er det lækkert. Der er lige ved sømmet. Der er det der i sidste. Der er isklumper over det hele. Jeg har ikke så lyst til at lande på isklumper.
Så var det overstået? Så er det fandme overstået. Det var fandme... Det blev pludselig lidt sværere, end planen lige var. Men det gik. Det var lækkert. Det var ikke det bedste spring i verden, men det var der. Og jeg tror, der er få steder, som jeg kan være så meget til mig selv, som jeg kan, når jeg er på enten en udspringskontrakt eller på tur i Østrig om sommeren. Der er en samling af nogle mennesker og et miljø, som giver mig helt vildt meget. Det kan et eller andet, at når du står med hver 20 meter ned, og du skal lave et spring, hvor du skal fokusere alt du har på det her. Der er ikke tid til at tænke så meget andet. Der er selvfølgelig en kamp, du har med dig selv, men så snart du har besluttet dig for, at nu er det nu, jeg skal fokusere på sådan og sådan, så bliver der helt stille. Og det er det eneste tidspunkt for mig, hvor jeg har det sådan, hvor der er helt stille inde i mit hoved. Det jeg virkelig ikke ved, hvad jeg skal gøre, når jeg engang er færdig med det her. For det ved jeg ikke helt, hvordan jeg skal leve uden. Når vi skal ud til den store bro, kommer jeg til at lande med næsten 70 km/t. I dag skal jeg lave den sidste test, for at se om det er realistisk at skulle hoppe fra noget, der er endnu højere. 16 meter. Du er rigtig god til at filme. Jeg er ikke sådan helt... jeg er lidt sådan mellem, kan jeg mærke. Både sådan... jeg vil gerne lave et bedre spring, og så sådan... For det er ikke helt spændt til så meget, som jeg gerne vil. Og det kan jeg mærke, det kan bekymre mig lidt. For det, jeg er nødt til at spænde til fra... fra der, hvor vi skal ud. Har du lyst til at se, hvad der skal ske? Ja, det kan jeg godt. Der er lidt presset stemning. Det kan jeg godt mærke. Ja. Målet er, at vi skal ud til selve den bro her og hoppe. Nu har det været et par uger, hvor jeg synes, alt har gået lidt imod os. Men først med at blive ramt af corona, og jeg fik noget betændelse i hoften, så mine muskler er helt fucked up. Det er ikke perfekt, men det er bedre, end det var for træligheden. Så er jeg jeg er sgu meget i tvivl, om jeg overhovedet skal op. Altså jeg vil give max 50-50. Jeg har bygget en ny platform, som skal give chance for, at jeg kan tage et prøvehop ved samme bro. Enten hopper eller så hopper væk. Det er lidt der, vi er. Skal vi have den lidt mere stram? Yes! Det her vand er det koldeste vejr nu. Fuck mig, det er koldt. Jeg er nødt til det på varme. Ja. Yes! Den tager den har gjort, ikke det? Og ny. Yes! Helt ny. Det... Du ser det også på splash-blanding. Ja. Altså. For nu havde jeg mine ben sammen helt til at begynde med. Ja. Det koster mig ingenting. Ja.
Fedt fyrværkeri. Så vi bare gøre det sammen. Lidt mere løft. Yes! Ja! Fuck ja! Fucking gik. Fuck, jeg var bange. Det har været langt halvanden år, det der. Det var godt, vi kørte.